Lymfedrænagetæppen lægges, hvis vi har med en eller anden form for en hævelse. Det kan både være intraartikulært og ekstraartikulært. Her er for eksempel en lidt hævelse her på foden. Og for det første har jeg taget tæppen her, afrundet hjørnerne, således at den ikke så nemt går op. Og jeg har lidt klippet det. Man kan klippe lige, men også hvis man klipper zigzag op igennem tæppen, har det egentlig en lille smule bedre virkning, fordi den aktiverer flere, eller løfter huden bedre op. Jeg tager først basen her og fjerner, og lægger den op på foden her, og husk at basen skal ikke strækkes på nogen måde, den skal bare lægges på, og varmer den lige ganske let i hånden her. Derefter kan jeg gøre det, jeg kan trække måske alle eller flere af de her fra hinanden her. Det skal være lidt over. Og foden skal være udstrakt. Sådan der. Sådan her. Og hvis man lader være med at lægge den for stramt på til at starte med, så kan man altid regulere de her stropper her ind bagefter. I kan se, at den her vil jeg gerne have op. Sådan her. Flytte den lidt længere ned. Lidt længere ned. Jeg skal lægge et stræk på omkring 30%. Og det vil sige, at jeg tager ved den her tape her og siger, at det her er 100, det her er 50 og det her er 30. Sørger for, at foden er strukket ud. Og lægger den her ned og får den til at dække det, den skal. Og tager simpelthen punkt for punkt, eller vikling for vikling. 100, 50 og 30. Husk på, at tapen er rullet op med cirka 20% stræk, så det er lige en anelse mere, end det tapen er rullet op med. 130. Det bliver jo hele tiden et vurderingsspørgsmål, hvor meget 30% stræk er. Lidt med erfaring også. Og den sidste. Man kan lige gøre det, at man lige kan lige holde den. Så det er et håndvarmen for tapen til at se en lille smule bedre først. Sådan. Patienten skal have på, så længe at foden er hævet.